Okay, vi har om øjenskyld, hvis man for eksempel får noget i øjet, som saltsyre, så vi har her. Og så hvis man er så uheldig og så får sådan noget kemikalie i øjet, så kan man se på skiltet, at der er øjenskylden lige der i den grønne boks. Så vi skal tage ned, og så tage en ud. Jeps. Og så har vi her. Man skal selvfølgelig lave af, som man gør alle mulige andre ting. Og så. Ja. Og så ser den så ud. Og så anvendelse, så får helst lære til at gøre det. Ja. Og det er sådan noget natriumklorid opløsning, der har i, som altså sådan for kemikaliet til at blive fortyndet eller forsvinde. Det bliver fortyndet. Ja. Og så er der så den gamle metode, som man brugte før, at det blev sådan opfundet, kan man vel sige. Og den ser sådan her ud. Og den som man så til øjet. Og det er så vand ud af det. Jeps. Og for at man så kan undgå skaden i at ske, husk sikkerhedsbriller. Det er meget vigtigt.